Miranda, som stille og roligt tager den med videre. Sønderjyske defensiv igen på plads. Der er mange, der skal forceres, og de er velplaceret. Her kommer Vikarm. Vikarm kommer mod en spidsvinkel. Der er Ramselonsen ved at skabe problemer for Milic. Og der er de heldige, kæmpe chancer til FC Midtjylland. Se, hvordan Ramselonsen tøver i en situation, hvor Stortik kan bare i hvert fald ikke gøre. Lige præcis her, Ramselonsen venter på den. Den er ved at falde ned. Det er ikke rigtig væk fra farzonen. Lever videre der, hvor bare vinket for offside. Du havde brillerne på, Morten, før, og det har du stadigvæk. Ja. Sidste aflevering, hvem kommer den fra? Nummer 3, så vidt jeg kan se, Tim Sparv. Fuldstændig rigtigt. Og derfor er det... burde det jo ikke have været annulleret. Der kommer den, ja. Næste sæson havde Sønderjyske fået deres mål, når der kommer var i Superligaen. Ja. Så har vi haft, hvad vi godt kan kalde store chancer i begge ender. Her kommer der en til. Det er godt afsluttet af Evander. Selvom Milic på arbejde, men han er altså handskerne rigtig skruet på i dag derinde. Sebastian Milic. Vikheim, som har masser af plads omkring sig. Hvad med Babil der? Kan han udfordre direkte? Ej, var det godt. Veltimet indgriben fra Patrick Bangård. Ui, hvor han sat sig. Det gør han. Er du så færdig. Stille og roligt over for Alexander Bag, så Lyskes forsvar er på plads. Ah, det er jo gode takter fra Vikheim. Som venter længe med sin aflevering. Der kommer målet! 1-0 til FC Midtjylland. Brian Priskes første scoring som cheftræner for mandskabet her. 0 til Midtjyllanderne. Lad os se her. Der. Det kan som godt være, der er frispark. Men det ændrer ikke på, at det er godt lavet af Gustav Vikheim her. Og endnu bedre lavet af Eva Mabille, der ellers har kørt noget anonym tilværelse. Det må man sige. Resolut taget ned. Godt sat ind. Ava Mabil, men selvfølgelig fokus på situationen, hvor Edgar Jonsson ligger på modsat banehalvdel. Svirtjenko frem. Var det godt lavet. Er det en god redning fra Milic. Ja, fornuftigt spillet. Målscorer til 1-0. Mabil med indlægget, og så er det igen Milic, der redder Sønderjysker. En kæmpe chance af det moment til Evander. Nej, hvor der brænder på dernede. Kjell Andersson. Friske ben. Og hvad så er det her? Evander! Hold nu op. Et mål fra distancen derfra. Evander. Jamen, og han skal ikke have så meget plads, selvom der er langt ind til målet, fordi han har vel Superligaens bedste sparketeknik. Der er langt derind. Der er lavs i vejen. Ja, den er bare ramt helt, helt perfekt. Der er ingen grund til, at Sebastian Milic skal strække sig efter den der, for han når den aldrig. Nede i lavt tempo. Indlægget kommer fra Dyr. Og hvad så der? Kom op! Milic. Ja, Kabar har terroriseret Sønderjyskes forsvar hele dagen. Virker næsten bange for ham. Og igen må de bare takke sig for at have en rigtig god keeper i Sebastian Milic. Ja, jeg tror han rørte den ikke engang.